Bagefter talte fisker Poul Guldbrandt om nogle af de gamle fiskere fra byen. Jeg vil lige fortælle lidt om de gamle, som boede her ved Teglgård, da jeg var barn og var ganske ung. Der er Hans Nielsen, Hanses far, og som jo altså er far til Hans, det kan han ikke løbe fra, og som er bedstefar til Hans Otto Bisgaard. Så var der Fytra, en af de meget gamle og aktive. Han havde sejlet som tømmermand og sejlmager i sine unge dage. Han kunne fortælle en masse historier. Vældig gode historier. Så var der Alfred og Johannes Thiesen. De to brødre, de var markante skikkelser hver for sig. Så var der Marie Christensen, som boede op på Strandløs, som havde Strandløs. Jeg ved ikke, om hun lå bygge Strandløs. Det er ikke klar over. Men i hvert fald byggede hun verandaen til deroppe. Og drev sommerrestauration, eller ikke som et sommerpensionat. Så var der Adam Skovfod, altså Harald Skovfods far. Han var i sine unge dage, der var han tjener på Henskavl. Og så fik han vel det, som at træde af, så må sige, at så blev Skovfod. Om det er så, fordi han har spildt sovs ned i den gamle kammer her for tit, det ved jeg ikke. Men i alle fald blev han Skovfod her. Så var der Karoline. Hvis man havde købt ål op og havde sejlet i mange år, hun boede der, hvor fru Sirkær nu bor. Så var der, og det var, altså man havde, alle kunne lide Teglgård. Det er jo også et pragtfuldt sted. Min bedstefar, da han holdt op med at fiske, så flyttede han herhen til Teglgård. Han byggede det hus, som Havbert bor i nu. Og min onkel, han byggede også hus fra henne. Og det var det hus, som nu er Børge Olsen bor i. Så var der Rasmus Hansen fra Fønskov, der flyttede herned. Der var Peter Hostrup. Og den gamle Christiansen. Altså den gamle Christiansen, det var jo altså søn, det var Christiansen på Skrilling Strand, også kaldet Skrilling Christian. Og så var der Oscar. Ikke at forglemme. Jeg skal fortælle en lille historie om Oscar, en oplevelse, vi havde engang. Men jeg vil lige fortælle først. Den første gang, at jeg stiftede bekendtskab med Teglgård, der var jeg ved nok en 5-6 år. Og vi skulle herind, det var en forårsmorgen. Vi kom herind til Teglgård, og for min bedstefar skulle have lidt fisk. Og da vi kommer ind, der ligger der et par silkevejsjoller oppe fra Gamle Ålebo, Sønder Stenrup, det er oppe fra. Og da vi så går i land, så siger jeg til min far, det er da egentlig mærkeligt, som det ligger og flyder i de joller med deres træskostøvler og gummi, olietøj. Dengang brugte man jo olietøj. Så sagde han, jamen tag og se nærmere efter, for der er sgu noget i tøjet. Der var de var helt dækket af rim, for solen havde ikke noget at komme ned på dem. De havde været ude, og så var de kommet ind, og skulle de have en hvil inden, at de skulle fortsætte igen. Og der lå de altså og sov. Det eneste, de skulle have dækket, det var hovedet. Det stak de ind under tofterne. Ikke? Men ellers lå de der og var helt rimet til. Men det var hårde folk, men de var sgu også... Undskyld. De var også plaget af gigt, da de blev ældre. Og så var det det, jeg ville lige fortælle lidt om... Om Oscar, den gamle Oscar. Vi var inde med fisker en gang, og så kommer Oscar, og han skulle have sig et par fisk, og han havde en pøs med. Og han fik lidt sild og lidt hornfisk i pøsen, og så nogle skrubber. Og da så Oscar går i land, der var gelænderet jo ikke særlig godt. Og han var stor og tung. Og han støtter sig lidt for hårdt til glænder, og så går han i vandet. Og han falder fuldstændig ned på hovedet, det her store, tunge mand. Og vi tænker, den er galt. Jeg var på vej op i jollen og skulle over.
Men så væltede han. Og det er akkurat sådan, når man nu kan jeg sige, det kan man sige bagefter. Han væltede ligesom, når de springer en skorsten i dag. Det går langsomt til at begynde med, og så kommer det stærkt. Og da Oscar, han kom op, men der var ikke sket noget, mærkværdigvis. Men Oscar kom op, og det første Oscar, han havde i tankerne, det var de fisk, han havde i spanden. For de var jo røget med i vandet. Og Oscar, han begyndte at fare rundt og skulle samle de her fisk op. Og selen og hornfisken, det kunne han godt fange, men det var sgu værd med skrubberne, for de var jo levende. Nå, så råder den gamle til ham. Lad være med det, Oscar. Gå i land, så får nogle andre skrubber. Og så gik Oscar i land. Men så kunne vi jo tillade os og more os over det. For det ser jo altid pudsigt ud, når nogen falder i vandet. Det har I sikkert alle sammen oplevet på et eller andet tidspunkt. Men det var altså historien om Oscar. Og så ved jeg ikke rigtigt. Så har jeg en historie om, som i fra gammel tid. Det var når min far, der oplevede den. Og det var, livet til søs var hårdt dengang. Og han var med en skonner hernede fra, der hed Nior. En gammel middelfartbåd. Og den har udklækket masser af unge søfolk. Og de havde været i England, og så var de med kul efter kul, og så går de hjem. Det var igen i den sidste november måned. Og så blev det ude på natten, der blev det regnvejr. Og vinden friskede, og der var min far, han var på dækket, og han var 16 år. Og så havde han en makker, som var 15 år. Og så går han, nu er det styrmandens vagt, og han går hen og purer styrmanden. Og siger sådan og sådan. Og så kom styrmanden op, sagde min far. Og han havde en nathue på, det brugte man åbenbart dengang. Og så kiggede han op, og så sagde han, ja, jamen I kan godt gå op og bjerge de sejl. Hvad det nu var for sejl, det tror jeg ikke sige. Men de måtte da i hvert fald til tops, de her to knægte. Og det var jo ikke sådan noget nylonsejl, det var jo det svære bomuld. Så måtte de så og roer, og så gik de to knægte. Så gik de til tops og bjerge et sejl. Og de kom også godt nok fra det var helt i sin orden. Men nu var det sådan, at min mor og den er hjemme. Ja, det var den senere havnefod i mit far, det kan jeg sgu godt sige. Nå, men de havde tjent sammen og kendte hinanden, og så kom de lidt sammen sådan privat. Min far, han sagde, jeg har sgu svært ved at tikke i ham, men den nat der, den glemmer jeg aldrig. Og det var jo også over betingelser at sætte sådan to knægte til top. Men sådan var livet altså dengang. Så tror jeg ikke, jeg har mere at sige i denne ombæring her. Er der i det hele taget?